Jeg skal i giveskudsuge, og hun skal med. Så jeg har lånt en kørestol, og så må vi se, hvordan det går. Vi ses, når vi er der. Nu er vi ankommet, så lad os bare komme ind. Nej, det drejer hos mig. Det kan ikke være hos mig. Så vi er lige nu inde i en grotte, og vi vinker til pingviner. Vinker du til den, Kar? Mamma, jeg kan ikke komme derop. Der er nogle vand. Heroppe her, det er det. Der er nogle vand, Silla. Ej, de er virkelig søde. Jeg kan ikke klare det. Der er nogen, der har fået en sej racerstol, og jeg kører hende. Så kan vi tage lidt. Ej, nu skal vi ikke. Det er fandme ikke have alt det her. Halløj. Vi er lige sådan stoppet ind for at få noget mad. Berte, hun sidder stadig i kørestolen, og vi var lige inde på handicaptoilettet, og det var lidt besværligt, men ja. Så nu sidder Berte her i sin smukke seje kørestol. Så er vi sgu på farten, og Sille hun kører. Og ja, jeg ved ikke lige, hvor vi skal hen lige. Så vi leder lige efter de her hjorte herovre. Men de er her ikke. Vi kan i hvert fald ikke se dem. Så kører stadig Berte. Hun kan næsten køre selv. Sådan har hendes fod var lige. Vi har puttet diamanter på, og vi har også puttet flere på, men de falder af. Så har vi sådan nogle her glimmer af nogen. Vi kædede os, så vi pyntede den bare lige. Gør bare det. Og nu har hun lånt en kørestol, og så har hun normalt krykker. Okay, så vi har seriøst lige fundet næsehorn. Vi er lige kommet tilbage til næsehornene, fordi at de kom tættere på nu, så I skal lige se dem. Jeg har ikke zoomet ind eller noget nu. Altså sådan, vi står lige her. Jeg har lige fundet næsehornskelet. Hvad er det, hun skal lige... Men vi har ikke nogen fortænder. Sig det! Ej, jeg fik det. Deres tænder er så store så meget, jeg kan åbne min mund snart. Det er sygt. Så vi lige kommet ud på den her balkon. Ja, der er en derovre. Det er sådan en gorilla stod. Så prøver mesteren lige at gå lidt. Det er faktisk lidt noget andet. Er det? Jeg har lige spottet 2 aber, der sidder der. Cute. Skriv kommentarer, hvis I kan se en abe. Nej. Vi er lige kommet ind i en mere hytteagtig ting, hvor man faktisk bare kan kigge ud, og det er faktisk ret pænt. Men gorillaer, de gemmer sig ikke lige her. Så. 3, 2, 1, lige nu er vi kommet ind i sådan en abebur, halløjse, hvor det er, at man går ind til aber. Der er nogen derovre. Ej, der ligger en lige der på taget. Jeg tror ikke, I kan se den. Så ja. Ej, hvor er den sød. Ej, hvor er den sød, mand. Jeg kan ikke stå for den. Ej, den falder ned. Jeg kan ikke stå for det. Det er dværgflodheste. Vi står lige nu og er ved at vælge slik. Så, Jeg elsker sivret. ja. Og jeg ved ikke helt, om jeg skal tage den der, eller sådan en der. Den her. Jeg endte med at tage en is i stedet, så. Nu er vi tilbage ved næsehornene. Det er utroligt, at de alle sammen ikke kan gå i slåskamp. Simpelthen en grisebase. Nej. Jo. Nu er vi lige kommet ud, og nu skal vi ind i bilen og få afleveret den her kørestol. Og så skal vi i bilen, og så skal vi ud og så bye.
parken, og der er virkelig mange dinosaurer.